Klokken 8 om morgenen den 28. marts 1985 blokerede over 1000 arbejdere de 9 broer, der forbinder Christiansborg med det øvrige København. Blokaden medførte, at flere af regeringens medlemmer måtte køres til Folketinget i en af politiets grønne busser. Og førstebehandlingen af regeringens lovindgreb i arbejdsmarkedets overenskomster blev udsat i godt en time. Denne militante blokadeaktion var startskuddet til den største arbejderopstand i Danmark siden 2. verdenskrig. Statsminister Poul Schlüter havde på det tidspunkt ledet landet i 2,5 år. Kort efter tiltrædelsen i oktober 1982 gennemførte regeringen en stram økonomisk politik, der indeholdt lønstop, suspension af dyrtidsreguleringen og indførelse af karensdag ved sygdom. Regeringen indskrænkede samtidig retten til supplerende dagpenge. Dette forslag ramte især hårdt blandt de løst ansatte havnearbejdere, der mistede årlige indtægter på op til 15.000 kroner. Resultatet blev en landsomfattende havnestrejke i vinteren 82-83. Strejken, der varede i 10 uger, ændrede ikke ved regeringens politik, men var årsag til nogle brutale sammenstød mellem politi og arbejdere. Havnestrejken var optakt til en skærpet situation på det danske arbejdsmarked og en begyndende modvind for den etablerede danske fagbevægelse. Specialarbejderforbundet kunne således ved overenskomstens indgåelse i foråret 1983 konstatere, at et flertal af forbundets medlemmer stemte nej til det forhandlingsresultat, som forbundsledelsen havde accepteret. Senere på året i 83 startede en årelang arbejdskamp om organiseringen af personalet på restaurant La Cabana i Herning. Hotel- og restaurationspersonalets samvirke pressede på med demonstrationer og blokader for at få tegnet overenskomst med restauratøren. Men konflikten skabte samtidig vind i sejlene for den nydannede Danmarks Frie Fagforening, der organiserede moddemonstration for at imødegå det, de kaldte for fagforeningstyranni. Hotel- og restaurationspersonalets samvirke måtte ophæve den fysiske blokade i efteråret 84, uden at få tegnet overenskomst med restauratøren på La Cabana. Danmarks Frie Fagforening var også på spil i foråret 1984, da 8 HT-chauffører i Frederikssund nægtede at melde sig ind i SID. Flertallet af de øvrige HT-chauffører i hovedstadsområdet nedlagde arbejdet, men først da den københavnske fagbevægelse ved hjælp af aktioner og fysiske blokader fik skabt en såkaldt nødretssituation, besluttede Hovedstadsrådet at fyre de 8 chauffører. Arbejdsretten idømte imidlertid Specialarbejderforbundet en rekordstor bod på 20 millioner kroner, da SID-formand Hardy Hansen i pressen var blevet citeret for at sympatisere med sine strejkende medlemmer. I årene 1983-84 kunne man i Danmark konstatere en kraftig forøgelse af indtjening og privatforbrug for den bedst stillede del af befolkningen. Direktører og topchefer, både inden for det private og det offentlige, inkasserede årlige lønstigninger på op til 25%. Samtidig kunne Danmarks Statistik i august 84 meddele, at selvom industriens overskud før skat fra 81 til 83 var fordoblet, var investeringerne faldet med 3,5%. Forbruget af luksusvarer var til gengæld steget stærkt. Omvendt kunne fagbevægelsens medlemmer mærke direkte fald i reallønnen. Fra 1982 til 84 faldt reallønnen for ufaglærte mænd 7%. Reallønnen for de offentlige ansatte arbejdere var faldet godt 8%. Men værst var det gået ud over de arbejdsløse, der i løbet af de 2 år havde mistet købekraft for små 10%. Dansk Arbejdsgiverforening mente imidlertid ikke, at der var plads til hverken lønstigninger eller kortere arbejdstid. DA krævede derfor en nulløsning, da parterne udvekslede overenskomstkrav den 15. november 1984. LO derimod
ønskede en 35 timers arbejdsuge med fuld løn og personalekompensation. SID hørte til dem, der fastholdt LO-forhandlerne på kravet om 35 timers arbejdsuge. Hvorfor lagde man så meget vægt på netop det? Ja, der er jo flere begrundelser for det, men for det første så havde vi jo også på det tidspunkt, som vi har i dag, mange arbejdsløse, og ikke mindst også i Specialarbejderforbundet havde mange af vores medlemmer gående arbejdsløse. Herudover var det jo også et overenskomstkrav på baggrund af, skal vi sige, lønmodtagernes situation med det opskruede tempo i erhvervslivet, på byggepladserne osv., men også set ud fra et familiemæssigt synspunkt, var det vores opfattelse, at nu skulle vi have gennemført kravet om 35 timers arbejdsuge. Det var ikke mindst de pædagogiske fagforbund, der effektivt havde fremhævet kravet om en 35 timers arbejdsuge under parolen tid til mere, job til flere. Det var lykkedes pædagogerne at få en række af erhvervslivets topchefer til at argumentere for kravet om en kortere arbejdstid. I en række annoncer citerede Pædagogisk Kartel sine interviewofre. Når vi har nået en 35 timers arbejdsuge, som jeg anser for at være ideel, vil resten af arbejdstiden komme via en ferieforlængelse. Det vil de fleste føle, man får større glæde af, sagde tidligere direktør for Tjæreborg-koncernen Steffen Guldmann. Med dygtig planlægning og en fornuftig økonomisk politik kan der rettes op på forholdene. Og så kan vi gøre gældfri, halvere arbejdstiden og genskabe den fulde beskæftigelse inden år 2000. Sagde EDB-direktør Christian Rosing. Altså man skal nok være opmærksom på, at netop det krav er forskelligt fra alle andre overenskomstkrav. Derved at en arbejdstidsforkortelse er noget, man tager fra arbejdsgiveren, som de ikke kan hente igen. Og regeringen kan jo heller ikke hente det igen. Selvom man lægger på priserne, selvom man skruer tempoet noget op, så har man tabt de 5 timer i det her tilfælde, som der har været tale om, og vil aldrig få dem igen. Sideløbende med kampagnen for 35 timers arbejdsuge, havde den storkøbenhavnske tillidsmandsring besluttet at gøre den 4. december til en landsomfattende aktionsdag. Aktionsdagen blev kun en begrænset succes, og på et formandsmøde i LO den 11. januar 1985 opgav LO's daglige ledelse reelt kravet om 35 timers arbejdsuge. Vi har med vores forhandlingsudspil ikke tænkt os at forringe Danmarks lønkonkurrenceevne i forhold til udlandet, lød det i det udsendte kommuniké. Den forventede lønfremgang i udlandet var 5%, og alene en gennemført 38 timers arbejdsuge ville koste mere end disse 5%. Imidlertid besluttede et repræsentantskabsmøde i SID den 31. januar, at de oprindelige krav skulle fastholdes. Denne melding betød, at LO på endnu et formandsmøde den 20. februar igen skærpede kravene. Metalarbejderforbundets krav om decentrale forhandlinger blev ved samme lejlighed afvist. Dansk Arbejdsgiverforening fastholdt igennem hele forhandlingsforløbet sit nej til kortere arbejdstid. Sikkert i forvisning om, at regeringen ville gribe ind med et overenskomstindgreb, der næppe ville genere arbejdsgiverne. Parterne stod således stejlt over for hinanden, og ved overenskomstens udløb den 4. marts var man ikke nået til enighed. Forligsmand Per Lindegaard udsatte konfliktens ikrafttræden i 2 gange 14 dage og fremlagde en uge senere en mæglingsskitse, der blandt andet indeholdt en 1,5 times arbejdstidsforkortelse. Men hverken DA eller LO kunne acceptere forligsskitsen, og forligsmand Per Lindegaard måtte ovenikøbet lide den tort at skulle kravle ind af et vindue i forligsinstitutionen den 21. marts, da københavnske murere havde muret porten til. Storkonflikten trådte i kraft søndag den 24. marts. Flere af de traditionelt aktive arbejdergrupper i København var ikke sene til at udnytte den opståede situation. Stilladsarbejdere, renovationsarbejdere og havnearbejdere havde på et tidligt tidspunkt taget kontakt til hinanden for at forberede den kommende strejke. Vi var overbeviste om, at stilladsarbejdere, havnearbejdere og renovationsarbejdere, de godt ville kæmpe. Og også så lang tid skulle koste os, at det kom til at økonomisk, altså der er ikke noget problem med det, men det hjælper ikke bare noget. Det opnår jo, altså de 3 grupper alene kan ikke ændre på overenskomstsituationen.
Så derfor tog man konkret initiativ til et tæt samarbejde, og der tog man rundt på samtlige af de større københavnske arbejdspladser og begyndte at agitere for, at så frem situationen den opstod, så skulle man være klar til at gå ind i et samarbejde og argumentere for, at det eneste svar, der var, det var simpelthen ved, at vi nægtede at sælge vores arbejdskraft, og vi derigennem ville lægge et politisk pres på Folketinget. Et af de midler, der blev taget i brug for at skærpe konflikten, var iværksættelse af fysiske blokader på de konfliktramte virksomheder. Her er det foran Dahls Varehus. Alle går rundt og fryser, men vi har det, der nogenlunde nær. Foran alle valde. Og her er det foran Magasin, hvor det ledende personale forsøgte at holde handlen i gang. Så må du handle et sted, hvor de ikke er medlem af Arbejdsgiverforeningen. Det vil jeg ikke. Jeg vil handle i Magasin. Men hvad der var af blokadeaktivitet her i byen fra dag til dag, det er fuldstændig umuligt at danne sig et billede af, fordi der var hundredvis hver dag simpelthen. Hvordan reagerede folk, når de kom og blokerede deres arbejdsplads? Det var en drøm at være blokadeaktivist i den tid. Der var ikke noget med sure miner eller noget som helst. Det var en nem opgave. De fleste reagerede simpelthen på den måde, at de klappede, når man kom og blokerede dem, eller jublede og sagde tak for hjælpen. Der var selvfølgelig nogle enkelte fjolser imellem, men det var også nemt at ordne dem i den tid der, fordi de var så kraftigt i mindretal, så det var sjovt at være blokadeaktivist. Det var let at få folk til at nedlægge arbejde. Det var ingen sag, simpelthen. Hvad betød blokadevåbnet for påskestrækkerne? Blokadevåbnet var alfa og omega for påskestrækkerne. Uden de omfattende blokadeaktiviteter, så var det aldrig kommet op i det omfang, det havde. Der var jo mange arbejdspladser med i påskestrækkerne, som ikke havde været med i sådan nogle aktioner før. Og de skulle lige have skubbet. Og når der så kom en blokade, så fik de så det skub og var med på vognen. Den ordinære storkonflikt, der involverede over 300.000 lønmodtagere, fik lov at køre i en uge. Allerede om aftenen, tirsdag den 26. marts, fremlagde regeringen med radikal støtte sit indgreb, der efter planen skulle stoppe konflikten søndag den 31. marts. Indgrebet indeholdt lønstigninger på 2% det første år og 1,5% det andet år. Indgrebet indeholdt også en arbejdstidsforkortelse på 1 time, der dog først trådte i kraft 3 måneder før overenskomstens udløb i 1987. Avancer og honorarer blev begrænset, og selskabsskatten blev forhøjet til 50%. Endelig blev arbejdsgivernes bidrag til en række sociale formål nedsat med 1,5%. Reaktionen på indgrebet blev enorm. Ved første behandling af indgrebet torsdag den 28. marts blev samtlige 9 broer til Slotsholmen blokeret af vrede arbejdere. 35 timer nu! 35 timer nu! 35 timer nu! Politiet stod i første omgang magtesløs over for de 1000 demonstranter, og Folketingets fungerende formand måtte udsætte mødet flere gange. Flere politikere forsøgte at trænge igennem blokaden, men uden held. Blokaden af Christiansborg blev fordømt af både borgerlige og socialdemokratiske politikere, men aktionen gav genlyd over hele landet. Da der så sker det ved regeringsindgrebet, når Schlüter-regeringen går ind om fredagen i Folketinget og vedtager et overenskomstindgreb, som ovenikøbet er en forringelse af det, som forligsmanden havde gennemført, det kan sige mæglingsskitse, ja, så bliver harmen stor, og den bliver yderligere tændt op af de meget flotte og militante aktioner, der blev med blokaderne på broerne omkring Christiansborg. Det er noget, der også vagte genslag. Vi talte om det på min arbejdsplads og min fagforening. Aha, det kan de gøre derovre. Det kunne jo godt ske, at vi skulle prøve at tænke på, hvad der egentlig ligger i det. Blokaden på Christiansborg, det er den mest gennemførte og velorganiserede aktion, jeg har været med til, vil jeg nok sige, i mit lange liv som faglig aktiv. Og det var en meget stor oplevelse at opleve, at 1000 mennesker, i hvert fald 1000 mennesker, kunne samles på broerne omkring Christiansborg og gennemføre blokaden. Repræsentanter for mange arbejdspladser og over 20 fagforeninger kunne
planlægge og gennemføre den aktion. Så det var sådan set det stærkeste ved den aktion. Og selvfølgelig var det også, man kunne mærke effekten af den med det samme, når man var derinde, og man kunne også mærke effekten af den bagefter. Flere politikere talte senere om, at der var tale om at sætte demokratiet ud af funktion. Hvad mener du om det? Man kan jo stille sig det spørgsmål, hvem der egentlig sætter demokratiet ud af funktionen, når man griber ind i overenskomstforhandlingerne og forhindrer vores demokratiske ret i at forhandle nogle overenskomster. Og så vil jeg endda sige, at om det demokrati, der fungerer på det tidspunkt, er det tvivlsomt, om det havde folkelig baggrund. Hvis man havde udskrevet et folketingsvalg på det tidspunkt, så er jeg sikker på, at Christiansborg havde haft en anden sammensætning. Også den socialdemokratiske del af fagbevægelsen var stærkt utilfreds med det politiske indgreb. LO kaldte det for en grov provokation, og overalt i landet blev der fredag den 29. marts arrangeret protestdemonstrationer. Arbejdernes Fællesorganisation samlede over 100.000 demonstranter på Christiansborg Slotsplads. Kravet var, at regeringsindgrebet skulle tages af bordet. Omvendt var reaktionen på indgrebet positiv på Københavns Fondsbørs. Her kunne man konstatere livlig handel med obligationer til højere kurser. Grosserer Societetet havde torsdag holdt årsmøde i børssalen, og her blev finansminister Palle Simonsen mødt med kraftige klapsalver. Regeringen og de radikale stod der også fast, og sent lørdag den 30. april vedtog man lovforslaget, så konflikten på det private arbejdsmarked skulle standse natten til mandag. Poul Schlüter havde til Svensk Radio sagt, at protestdemonstrationerne var en tam kineser, der ville fuse ud i løbet af påsken. Justitsministeren havde dog beordret politiet til, i de fleste af landets politikredse, at inddrage al orlov mandag den 1. april. Der blev god brug for politiets ekstra forstærkning. Mandag blussede strejkeaktiviteten op, og flere steder i landet blev der meldt om voldsomme sammenstød mellem politi og demonstranter. Det var lykkedes den storkøbenhavnske tillidsmandsring endnu en gang at samle over 100.000 på Christiansborg Slotsplads, hvor man ved håndsomrækning vedtog, at strejkerne og demonstrationerne skulle fortsættes. Over 200.000 danskere nedlagde arbejdet i de kommende dage. Strejkebølgen var også nået til provinsen. Det sker det, at vi den 1. april tager med til et stort møde ude i Aalborg, og jeg kan ikke huske helt præcis, hvem det foreslog. Det har været nogle af vores tillidsfolk, der har sagt, at vi skulle med derud. Vi lejer en bus og tog det ud, og vi tog sgu alle fanerne med. Vi er en afdeling, der er sammenlægning af 6 afdelinger, så vi tog alle 6 faner med. Og da vi har tættere til Nørre Sundby til Aalborg, så gik vi hen på Nørre Sundby torv og gik med der i demonstrationen. Det var sådan en stjernedemonstration, der skulle samles midt i Aalborg. Vi lufter fanerne, som nogle af fanerne har ikke været ude i 25-30 år. Og der går over broen. Der er en episode, som jeg synes var enormt sjov, og også påvirker mange af os meget. Der var gå ned ad broen, der med vores faner, så står der nogle uarbejdsmænd, og der står nogle gode, kraftige tobakspiger, tror jeg det var. Og lige pludselig så siger de, nu kommer de også fra Flavnskjold. Og den måde, som de gav udtryk for det, jamen det var ligesom, nu var revolutionen kommet til Nordjylland, nu var arbejderne ved at overtage magten i hele Aalborg, for nu kom bønderne ud fra Flavnskjold. Og jeg kan huske, at nogle af dem de sagde til mig, da vi tog hjem, hvor var det godt, vi tog herud, Svend. Det mest bemærkelsesværdige i sådan en lille landkommune, som er den her med 15.000 indbyggere, der egentlig aldrig har markeret sig ude i den store verden. Man nedlægger arbejdet, og jeg har lavet beregninger over det. Dengang kan jeg se af mine notater, at vi er oppe i en størrelseorden en 5, 6, 700. Det er ikke helt præcist, hvor mange det er, fordi det er jo lidt upræcist ved de offentlige ansatte. Som var første gang, vi overhovedet har set noget til de offentlige ansatte i faglige kredse. Dem kendte vi egentlig ikke. At vi, selvfølgelig kendte vi dem, når de har passet vores børn, og når vi har på skattekontor og socialkontor, hvor og ellers folk kommer. Men egentlig har de aldrig reageret. Og det var jeg så forbavset over. I Randers var situationen tæt på en egentlig generalstrejke. 10.000 demonstrerede på Rådhuspladsen, og ligesom i så mange andre byer blev strejker og blokader organiseret af en ring af tillidsfolk. Denne strejkens organisationsform gik igen fra by til by.
Der er for mig ingen tvivl om, at det var afgørende vigtigt, at det netop var tillidsrepræsentanter fra arbejdspladser og fagforeningsbestyrelser, og med opbakning også fra fagforeningsformænd, som gik ind i et tværfagligt samarbejde. Og der fik lagt spiren til en langt mere effektiv indsats i den frække uge, altså i den overenskomststridige uge, hvor der så var mulighed for, med den brede opbakning, at få lavet de store demonstrationer, og også at begynde at tage fat på blokaderne. Flere socialdemokratiske fagforeningsfolk betragtede disse tillidsmandsringe som en konkurrent til den traditionelle fagbevægelse. Er det også din holdning? Nej, jeg mener ikke, det er eller var en konkurrent. Jeg mener, det er et godt supplement. Der kommer nogle flere synspunkter ind. Det, der er vigtigst for mig, det er, at man kommer ud til folk ude på arbejdspladserne i så bred en udstrækning som overhovedet muligt. Så det er de enkelte medarbejdere på arbejdspladserne, der tager stilling til, hvad det er, de vil. Og jeg tror, at tillidsmandskoordinering, som vi havde i Randers, den var så bredt sammensat, så det fungerede udmærket. På Jylland, altså den fællesorganisation forsamlingsbygning, fagbevægelsens forsamlingsbygning her i Randers, ikke, samledes en række fagforeninger og holdt fagforeningsmøder og strejkemøder, og også at blokadekoordineringen kom til at have tilholdssted på Jylland. Ikke? Og det vil jo sige, at Jylland blev et samlingssted. Ja, man kunne faktisk sige, i påskestrejkens dage, der var det sidestykket til arbejdsformidling, men det her, det var altså bare en blokadeformidling, hvor der kom meldinger ind om, hvilke pladser, der blev blokeret, hvor der blev arbejdet, og så blev der arbejdsopgaven blev fordelt via den blokadekoordinering, der var. Det gjorde et meget stort indtryk på mig, at så mange arbejdspladser var involveret, og så mange arbejdsløse og selv efterlønne og pensionister bakket op omkring det her. Det var en enorm folkeopbakning. Det, der for mig var stærkest, det var, at både store og små arbejdspladser og de helt små arbejdspladser var med i det der. Det fortalte ligesom, at det ikke er noget, der er styret nogen steder fra, for du kan ikke styre en lille arbejdsplads med 2-3 mennesker, der går meget tæt op ad en arbejdsgiver. Dem kan du ikke gå ned og sige til, nu nedlægger du bare arbejdet med. Altså det kom rent spontant fra sådan nogle små arbejdspladser, at man også forlod og simpelthen gik til de demonstrationer, hvor alle mødtes med en væld af faner fra forskellige forbund og afdelinger på Rådhuspladsen. Hvordan følte du det den dag? Ja, jeg følte nok på en måde som privatperson noget meget stolt. Altså at fagbevægelsen og den almindelige arbejder viste, at man kunne altså træde på den så længe, at nu gik den ikke mere. Nu sidder jeg med næstet ryg, og det er min løn. Det var mig, der byggede landet, med mine hænder og min ryg. På grund af strejkerne udkom de fleste dagblade ikke. Til gengæld blev der lyttet til lokalradio, hvor man flere steder oprettede såkaldte konfliktredaktioner. Her er det på Byens Radio i Aarhus. Vi har en meddelelse fra Skandinavisk Tobakskompagni. Der har tobaksarbejderne nedlagt arbejdet, og der bliver blokeret derude, og det er pigerne selv, som blokerer. Flere borgerlige politikere påstod, at I misbrugte mediet, sådan at I opfordrede til, at der blev strejket og blokeret. Medierne blev brugt på en sådan måde, at folk kunne frit komme til ord og informere om, hvor der var konflikt henne, om hvordan der var blokade ved hurtigruten mellem Aarhus og Kalundborg og ved jernbanen, hovedbanegården og også ved busterminalerne. Og det var folk, der selv kom igennem og ytrede sig om, hvilke konflikter der var hvor. Og ligeledes var der også en åben debat om, hvad man mente om de optrapninger, der fandt sted, både fra den ene og den anden side. Så det var her, at menigmand for første gang havde mulighed for at ytre sig ucensureret om alt mellem himmel og jord, og fokus var naturligvis konflikterne, som var de største siden 2. verdenskrig. Fagbevægelsens avis Aktuelt udkom stadig, og den 3. april dukkede flere af de socialdemokratiske forbundsformænd op i avisen for at opfordre folk til at gå i arbejde igen. Schlüter skal stemmes væk, lød parolen. Det var jo en situation, vi var kommet i, hvor der var en regering,
som havde ophævet nogle ting til lov og havde vedtaget nogle ting i det danske Folketing. Og det ville efter vores vurdering have været sådan en lidt håbløs kamp, som vi var gået ud i, så fremt at det var, at de skulle blive ved med at fortsætte med at strejke. Vi var jo i den situation i fagbevægelsen, at det her var blevet lovligt, og derfor kunne vi ikke udbetale strejkeunderstøttelse til dem, som var ude at strejke, og derfor er der jo ingen tvivl om, at der var mange, skal vi sige, sagesløse familier, som var kommet ud i et økonomisk uføre, og derfor mente vi, at der var ikke andet at gøre, når Folketinget har vedtaget end gå i gang med arbejde. Denne holdning var man langt fra enig i, da 4.000 tillidsfolk den 2. april mødtes i KB-hallen i København. Flere tusinde måtte gå forgæves, da der ikke var plads. På mødet, der var indkaldt af den storkøbenhavnske tillidsmandsring under ledelse af metalarbejderen Jan Andersen, vedtog man at fortsætte kampen ved at udråbe onsdag den 10. april til en fælles landsdækkende aktionsdag. Tillidsmandsmødet opfordrede samtidig fagforbundene til at åbne strejkekasserne, så strejken kunne fortsætte. I krævede strejkekasserne åbne. Hvorfor gjorde I det? Jo, vi mente jo, det var vores egen penge, der stod der i fonder og ting og sager. Dem var de til at komme ud af buskene med, fordi det var nogle penge, der skulle bruges i forbindelse med den her konflikt. Og den havde også gjort den kortere, fordi så havde man fået det styret og koordineret bedre med fagbevægelsen. Hvis der var blevet åbnet for kasserne, tror du, konflikten havde fået et andet forløb? Ja, det tror jeg på. Jeg tror, det var blevet en kortere konflikt, fordi så havde vi fået et regeringsskift på det tidspunkt. Fordi det eneste, man gik og ventede på, det var startskud til kasserne blev lukket op og havde gjort konflikten kort. Men forbundene ville jo have fået nogle kolossale bøder i arbejdsretten, hvis de havde gjort det. Jeg tror, at de penge havde været givet godt ud, hvis man havde fået dem, fordi det havde da i hvert fald medført, at vi havde fået en ny regering. Så den pris havde vi nok været villige til at betale. Kravet om, at fagforbundene skulle åbne strejkekasserne, medførte, at over 100 demonstranter den 9. april besatte Dansk Kommunalarbejderforbunds hovedkontor i København. Du var til stede i 85, da flere af dine egne medlemmer besatte Dansk Kommunalarbejderforbunds kontor. For at gøre opmærksom på kravet om, at strejkekasserne skulle åbnes, var du enig med demonstranterne? Ja, det var jeg egentlig enig i, fordi jeg mener, at vi var i en situation der, hvor der ikke reelt var tale om en mulighed for at forhandle mellem parterne. Og man må sige, at de store forbund også havde givet op over for det, og selv erkendte i stort anlagte avisartikler, at det var den borgerlige regering, som nu dominerede hele det her forløb, og det var umuligt at komme igennem. Så var der jo faktisk kun én mulighed tilbage for folk, det var at aktionere. Altså den ret, man faktisk havde ifølge aftalerne til at gå ud i en faglig kamp. Den blev så forsøgt stoppet af et politisk indgreb. Og hvad kan man svare igen over for det? Andet end at bruge de midler, man har i fagbevægelsen, og det er at sende folk i konflikt. Også medlemmer af Dansk Metalarbejderforbund ønskede konfliktfondene taget i anvendelse. Flere metalarbejdere forsøgte torsdag den 11. april at komme ind i forbundshuset for at gøre opmærksom på deres krav, men huset var låst af. Hvem tog beslutningen om at låse huset af? Det renter jeg faktisk ikke. Hvis der er nogen, der har gjort det, så må det jo være den ansvarlige, der har været hjemme på det tidspunkt. Jeg havde i hvert fald intet med det at gøre. Jeg har før, hvilket de mennesker jo også ved, taget imod dem, de sådan pludselig er dukket op, som de eksempelvis gjorde ved overenskomstsituationen i 87. Så jeg har simpelthen aldrig sagt nej, hvis jeg er hjemme. Men det har jeg åbenbart ikke været. Men er det ikke mærkeligt, at nogle medlemmer ikke kan komme ind i deres eget fagforeningshus? Det ved jeg ikke, om det ikke er. Det kan de jo også normalt. Men hvis man sådan kommer pludselig med sådan en helt flok, så er det klart, at vores receptionsdamer måske er blevet lidt nervøse. Så kan det være, at det er dem, der har handlet. Det skal jeg da ikke lægge skjul på, at det kunne også være en mulighed. Men var kravet om at få åbnet strejkekasserne ikke rimeligt? Viljen til at strejke var der, og det er jo trods alt medlemmernes penge. Det er absolut medlemmernes penge, og det er også der, hvor vi forvalter dem på en ansvarlig måde. Sådan som det retslige system er, og det kan man jo altid diskutere, om det bør ændres, og det gør vi jo i øjeblikket, så ville det jo have kostet den samlede fagbevægelse millioner og andre millioner, for ikke at tale om milliarder, hvis vi var gået ud og havde opfordret til overenskomststridige arbejdsnedlæggelser, som det jo i givet fald havde ville være, i og med at vi ville have bevilget penge til, at disse kunne fortsætte. Lov er lov, uanset om det er en ubehagelig lovgivning, så har vi et demokrati her i dette land. Og hvis Folketinget med et flertal vedtager noget, så må man altså følge det. Så må man prøve at lave det om af politisk vej, men man kan ikke gøre det ved at tage sig selv til rette. Men det er vel i og for sig ikke tale om overenskomststridige strejker, når overenskomsten er dikteret fra en regering?
Jo, det er det, fordi det øjeblik, man greb ind i 85, så dikterede man, at nu var overenskomsterne løs på det lovgrundlag, som regeringen med sit flertal vedtog. Det var vi jo naturligvis meget utilfredse med, men det var der jo ikke noget at gøre ved. Vi fik en ulyksalig konflikt på en uge. Det kostede det forbund små 100 millioner kroner. Stort set til ingen verdens nytte, for vi fik jo intet ud af den uges konflikt. Så det er fuldstændig rigtigt, at selve det at anvende penge, det skal der forfægtes med en ansvarlighed. Vi gjorde jo det i LO bagefter, vi indklagede regeringen for ILO, fordi vi gjorde opmærksom på, at vi mente, de havde brudt en af konventionerne om adgangen til fri at konflikte sig til en overenskomstløsning. Og det har vi jo gjort ved senere lejligheder. Men det er jo altså ikke sådan, at man omstøder. Man omstøder jo ikke dermed, hvad en lovlig valgt regering har gjort. Tror du ikke, at fagbevægelsen kunne have tvunget regeringen til at trække indgrebet tilbage, hvis man havde åbnet for strejkekasserne og dermed fortsat strejken? Jamen i det øjeblik, vi havde åbnet for strejkekasserne, så var vi øjeblikkeligt ved indklaget fra arbejdsretten. Vi ville have blevet en bod af en enorm størrelse, og dermed ville vores, om jeg så må sige, fremtidige økonomiske grundlag ville blive uhyrligt svækket. Så det kan godt være en tanke, man kan gøre sig, men der er intet realitet i den sag. Venstrefløjen i fagbevægelsen krævede i den forbindelse, at LO og FTF skulle trække deres dommere ud af arbejdsretten. Et krav, der medførte, at demonstranter den 11. april besatte arbejdsretten i København. Også SID's formand Hardy Hansen udtalte tvivl om arbejdsrettens funktion. Ja, det mente vi selvfølgelig ud fra, at det, der skete i det fagretslige system, var utilfredsstillende, og at der jo skete det, at dem, som fortsatte deres konflikter, de blev jo så slæbt i arbejdsretten og også pådømt både bod og skærpebod, og det synes vi var urimeligt. Kan du forestille dig et arbejdsmarked uden arbejdsret? Det kan jeg udmærke. Det findes jo steder rundt omkring i verden, i lande, hvor der ikke er en fagretslig måde at afgøre stridsspørgsmål på. Ikke? Altså, der er nogle steder, hvor det gøres ved private søgsmål, altså i det almindelige juridiske system. Og andre steder, der kan man sige, jamen betingelsen på det her arbejdsmarked, det er, hvem er stærkest. Og dem, der er stærkest, de når de bedste resultater. Vil det ikke skabe meget ulige forhold på arbejdsmarkedet? Hvis vi kigger på arbejdsrettens historie, så mener vi faktisk at kunne konkludere, at dem, der er de eneste, der har tabt på det, det er lønmodtagerne. Påskeferien kom, men tillidsmandsringen i København havde udråbt onsdagen efter påske til endnu en landsomfattende aktionsdag. Var du ikke nervøs for, at den 10. april skulle blive en fuser? Jo, altså vi har nok, jeg vil ikke sige nervøs, men været skeptiske med stort set alle de signaler, vi har givet, både før og på det tidspunkt, med hvordan det virkede. Men altså med den baggrund, der var i udråb den 10. april som aktionsdag, altså med den massive diskussion og opbakning, der har været på tillidsmandsmøder over hele landet, og ikke mindst i København, der var vi sådan set ikke i tvivl om, at det kunne lade sig gøre. Spændingen var derfor stor den 10. april om morgenen. Skulle det lykkedes endnu en gang at sætte gang i strejkebevægelsen. På Hovedbanegården i København var flere hundrede aktivister opsat på at blokere for S-togstrafikken. På spor 9, 10 og 11, 12 havde aktivisterne taget opstilling kl. 6 om morgenen. Det vi ønskede, det var jo, at vi ønskede at være med i bevægelsen for at udvide konflikterne til en egentlig generalstrejke for at vælte regeringen, for at den måde at få løst tingene på en mere fornuftig måde. Og hvis vi kunne få elektroførerne med til at nedlægge arbejdet, så ville generalstrejken være rykket et godt stykke nærmere. Og det var det kølige og taktiske formål med aktionen. Men politiet dukkede jo også op. Ja, politiet de dukkede op kort tid efter, at vi havde taget opstilling. Og S-togsførerne holdt møde over i deres kantine, og
Der kom efterhånden flere og flere passagerer på perronen, ikke, og kigge, og de kunne godt se, at det ikke blev noget trafik forløbet. Og da så klokken er omkring 6:15, så dukker der en politistyrke op, og vi står på 2 perroner. Altså perronen ved siden af den, jeg står på, bliver ryddet først, og der står også cirka 200 mennesker. Og de bliver jaget væk forholdsvis nemt. Men så kom politiet over til vores perron, perron 9-10. Og de tager opstilling 20 mand på tværs foran trappen ved afgangshallen. Og vi står omkring trappen ned til perrontunnelen på begge sider af trappen. Og så sker der det, at lederne af politiaktionen meget lavmælt går hen og siger til os, om ikke godt vi kan gå hjem. Ikke? Og der kan jeg huske, at jeg selv altså råber til ham, at det er der ikke nogen, der kan høre. Men det tog han sig ikke af. Kort tid efter kommanderer han sine folk frem. Carsten Mathiasen bliver ved denne politiaktion slået i hovedet med en politistav, så han et kort øjeblik mister bevidstheden. Jeg bløder, og mine briller er knust. Og så rejser jeg mig op, altså vaklende og fuldstændig krokket, og går hen til politibetjentene. Og jeg muligvis nok skubbe lidt til en af dem, ikke? Fordi jeg var meget harm over den behandling. Fordi, ja, de må ikke slå i hovedet. Altså, der er jo et stavreglement, som siger, at de ikke må slå i hovedet. Og enhver ved, at et slag med en knibbel i hovedet er livsfarligt. Så derfor følte jeg mig meget opbragt og gik hen og protesterede mod behandlingen. Ikke? Og så fik jeg sådan en ekstra tur, ikke? Altså, hvor at de kastede sig over mig, og jeg ved ikke, hvor mange det er. Altså 3-4 betjente og anholde mig og lægge mig i håndjernen. I udtalelsen fra lokomotivpersonalet siges det, at politiet optrådte unødigt brutalt. Var det også dit indtryk? Ja, det var det helt klart, fordi vi stod og observerede det deroppe fra, og vi blev meget vrede over det, så vi sagde, nu vil vi slet ikke køre så længe, der er sådan nogle betjente inde på Hovedbanegården. Så gik vi tilbage til vores stue og fik fat i vores fagforening. Og sagde, nu vil vi have en udtalelse derfra, for det var for groft det der. Hvordan for groft? Så man bankede løs på alt og alle, hvad der bevægede sig. Og det var filmhold, og det var DSB-folk og alt, hvad der bevægede sig. Hvad følte du, da du så begivenheden på Hovedbanegården? Ja, jeg blev lidt vred. Så jeg har jo læst meget om de aviserne, hvad politiet foretog sig og sådan noget, men jeg har aldrig haft noget udstående med dem. Men pludselig så jeg det med mine egne øjne, hvad der egentlig skete, ikke? Og jeg synes, der går man bankede faktisk løs på folk, ikke? Du har senere vidnet til fordel for stilladsarbejder Carsten Mathiasen, der i samme situation blev dømt for at have udøvet vold mod politiet. Så du noget til det? Jeg så ikke noget vold. Jeg så, at de fik fanget ham over, altså nede midt på perronen. Og hvordan man, selvom han lå nede bankede løs på ham og hoppede op på maven af ham og sådan noget. Det var faktisk det, der udløste, at vi ikke ville køre, så længe at de var på perronen. Det var altså ikke ham, der udøvede vold? Nej, altså han har selvfølgelig været for sig. Men ligefrem vold, det er nej. Det var den modsatte vej, at volden var. Hvilken dom fik du? Altså, jeg fik en dom på 30 dages hæfte betinget i 2 år, og så en bøde på 9.000 kroner, plus jeg skulle tage sagsomkostninger. Netop den 10. april blev politiet sat ind mod blokader flere steder i det store københavnske område, blandt andet på Hovedbanegården. Flere har siden klaget over politiets brutale fremfærd mod blokadevagterne. Var politiet bemyndiget til denne dag at sætte ekstra hårdt ind?
Nej, det afgøres jo i hvert tilfælde, hvad der er nødvendigt. Jeg mener, at politiet helt igennem optrådte med de midler, som politiet er berettiget til. Det er da klart, hvis nogen slår på politiet, og det var det, der skete ved de lejligheder, eller kaster noget efter dem, sten eller flasker eller andet, så er politiet nødsaget til at svare igen. Men politiet skal overholde de reglementer, der er tale om, blandt andet stavreglementerne, og gjorde det også. Jeg mener ikke, at der efter denne meget vanskelige periode, som det var for politimyndigheden, er opstået nogle sager, hvor man kan sige, at politiet er nu uforsvarlig. Jeg mener tværtimod, at de gennemførte denne hårde opgave, der jo ganske rigtig varede i flere uger, på en måde, så der var grund til at være dem taknemmelige, og jeg udsendte i øvrigt også efter, at det var forbi, en tak til politiet for deres indsats. Hvis politiet nu var gået med i strejkerne, havde det så ændret på regeringens taktik? Politiet her i landet er jo tjenestemænd, og tjenestemænd har ikke ret til at strejke. Hvis de nu alligevel var gået med i strejkerne, det er jo set før. Nej, jeg mener ikke, det er set før. Her i landet er politiet gået ind i en strejke. De har deltaget i nogle demonstrationer, men det er jo noget andet. Havde det ændret på regeringens taktik, hvis politiet var gået i strejke? På regeringens politik? Nej. Det havde det ikke. Men man havde ikke andre forholdsregler, så? Det ønsker jeg ikke at udtale mig om, hvilke forholdsregler man ville finde frem til i de situationer. Vi bygger vores samfund på, at i et demokrati er der nogen, der er valgt til at vedtage love. At disse love skal håndhæves, og det er det, vi har politiet til. Og politiet har deres meget klare opgaver, som de har fulgt hidtil, og det forventer jeg også, de jo gør i fremtiden. Man kunne ikke forestille sig, at man for eksempel satte militæret ind i stedet for? Nej, der har været andre situationer, hvor man kunne overveje, om det var nødvendigt at få militær bistand. Det var tilfældet i sin tid ved Rygsgade-aktionen, fordi der havde man ikke helt de midler, der skulle anvendes for at få det til at ophøre i politiet, men kunne have brug for at henvende sig til forsvaret for at få udlån af det, der skulle anvendes i den situation. Men det afholdt vi os fra. Vi er meget tilbageholdende her i landet med at sætte militæret ind, så tilbageholdende, at vi slet ikke tænker i de baner. Den 10. april blev efterkrigstidens største strejkemanifestation i Danmark. Overalt i landet blev virksomheder, institutioner og transport lammet af strejkende arbejdere. Demonstrationer samlede 250.000 danskere i protest mod regeringsindgrebet. Men samtidig blev den 10. april afslutningen på påskestrejken. Tillidsmandsringen i København opfordrede i stedet til, at man skulle føre kampen videre på virksomhederne for at sprænge regeringens 2% lønramme. Påskestrejken fik ikke fjernet overenskomstindgrebet, og den borgerlige regering kunne fortsætte. Men viser situationen fra 1985 ikke, at LO og FTF står ret magtesløse over for en borgerlig regering? Jo, men altså, man er jo en del af det system. Hvis du erindrer det, så var det jo den periode, hvor at Knud Christensen han tog ferie ned på Malta. Og den historie kan man jo filosofere meget over. Det er jo ikke tilfældigt, at han tager på ferie dernede på det tidspunkt. Det gør han jo, fordi han er formand for en organisation, der siger, nu er det her vedtaget, nu er det her over, nu har formanden tid til at tage 14 dage på Malta. Og det viser jo, at man er en så integreret del af, hvad skal man sige, af det borgerlige Danmark, at man overhovedet ikke har haft den tanke, at der kunne være, at der skete noget med sådan et kraftigt indgreb, som det var, sådan at man har bestilt sin ferie på Malta. For jeg formoder ikke,
at formanden for LO, han bare kan ringe ned og sige, at nu kommer han. Det regner jeg med, at han skal bestille ferie som alle mulige andre. Tror du, at fagbevægelsen, hvis den havde brugt sin magt, kunne have fået sin krav igennem? Jamen selvfølgelig det. Selvfølgelig det. Jamen fagbevægelsen repræsenterer da flertal i den her befolkning. Og der er der ingen tvivl om, hvis man vil have sin krav igennem, jamen så kan man da gøre det. Hvordan? Jamen det er da flertal, der afgør det. Det er det da. Der er der ingen tvivl om, at det viser, at der er mange historier, eksempler, at hvis man i fagbevægelsen siger, nu vil man ikke mere, og man kan holde sammen om det, og blive hjemme enige om det, jamen så kommer man da til at bøje sig for det. Fordi det er dem, der er de mange, det er dem, der er på arbejdspladserne, og det er det, vores lille land, det skal leve af. Hvorfor tror du, at harmen var så stor over det regeringsindgreb, som Schlüter-regeringen kom med? Ja, for det første så var forventningerne til den overenskomstsituation betydeligt større, end vi har set det i utallige andre overenskomstsituationer. Forstået på den måde, at stemningen på arbejdspladserne var klart den, at man havde den opfattelse, at kravet kunne gennemføres. Også fordi man vidste, at kollegerne var villige til at kæmpe for det. Og det har bredt sig i hele fagbevægelsen. Den der optimisme og tro på, at nu skulle den have et ordentligt hug på arbejdstiden. Nu skulle arbejdsløsheden ned, og man skulle have mere fritid. Det er den ene ting. Den anden ting er, at de borgerlige politikere hjemme, ikke mindst, også Socialdemokratiet, hylder jo og fremhæver Danmark som et meget demokratisk land, hvor der er frihed. Og man hylder også at fremholde, at der er forhandlingsfrihed herhjemme på overenskomstområdet, at der er tale om aftaler indgået mellem lønmodtager- og arbejdsgiverorganisationer, som så skal respekteres, og at man må bruge konfliktretten i de situationer. Og der må man sige, med de forventninger, og i øvrigt sådan man kan godt sige, sådan som tingene fungerer, en lidt måske naiv tillid til systemet, som der har været på arbejdspladserne, til at selvfølgelig kunne man få lov at forhandle sine krav og også kæmpe for dem, og dermed også realisere dem, fordi det mente man havde styrken til, at der griber regeringen bare ind og dikterer en overenskomst. Det er jo i strid med både menneskerettigheder, med menneskerettighedserklæring osv. osv. Og det er jo sådan set det, at den selvsamme regering ikke er for fin til at beskylde Polen og andre lande for at knække fagbevægelsen. Det har man gjort herhjemme utallige gange. Socialdemokratiet har også gjort det. Og dikteret lønarbejderne betingelser for, hvad deres arbejdskraft skulle koste, uden de indflydelse på det. Det har intet med demokrati at gøre. Det tror jeg virkelig har harmet folk, at der blev ført forhandlinger, man kunne ikke blive enige. Ja, så måtte man jo kæmpe og se, hvem der havde den største styrke, arbejdsgiverne eller lønmodtagerne. Altså hele den der tankegang med, at det er lønarbejderens arbejdskraft, de skal sælge. Og normalt, når man har en vare, og arbejdskraft er en vare, så er det sådan i et kapitalistisk samfund, at så sælger man, forlanger man en pris for varen, kan man ikke få prisen, får modtageren ikke varen. Her, der sætter man hele systemet ud af kraft og banker en overenskomst med et folketingsflertal ned over hovedet på lønarbejderne. Det tror jeg virkelig har skabt harme og mistillid til systemet. Og det førte jo altså også til et meget bredt krav, blandt andet fra ECD's side om, at dommerne skulle trækkes ud af arbejdsretten. For ikke nok med, at man fik dikteret en overenskomst, så tillod man sig at indbringe alle de mange arbejdere og forbund og fagforeninger for arbejdsretten og sige, at de har overtrådt fredspligten. Dem, der overtrådte fredspligten og trådte på demokratiet, det var Schlüter-regeringen. Det var de borgerlige.